Charlotte, og jeg går i 1. B, og jeg har valgt international økonomi. Jeg hedder Thomas, jeg går også i 1. B, og jeg har valgt markedsorienteret. Fordi jeg gerne vil være ejendomsmægler, og jeg skulle bruge en HHX til at blive ejendomsmægler. På et almindeligt gymnasie, så var der ikke rigtig nogen af de fag, der fangede mig, som fysik og idræt. Og jeg har valgt at gå på HX på grund af, at det normale gymnasie, der var der masser af fag, som jeg slet ikke brød mig om. Og så var der jo ikke et bedre alternativ end at gå på HX. Gå på skolen, der er et stærkt sammenhold. Alle snakker med hinanden, og både undervisning og frikvartererne er sjove. Og de nye fag, de er rigtig spændende. Altså, der er ikke en dag, der er den samme. Det er det sociale liv og også fagene, at der var flere fag, der fangede mig her. Hvad er det her? Altså, jeg håber, at jeg kan komme ind på CBS bagefter, men det tror jeg tager til, når jeg går ud lige nu, så ja. Jeg vil gerne være ejendomsmægler.